Er ESG stadig vigtigt i en tid med store geopolitiske spændinger? Hvilke krav stiller banken til din ESG-rapportering? Og hvordan omsætter man ESG-rapporteringen til noget, der kan skabe mere værdi for ens virksomhed? Det er noget af det, vi sætter fokus på i denne udsendelse, hvor vi går bag om ESG. En måde at blive klogere på ESG er jo at se på, hvad andre gør med succes. Og vi har været i Næstved og tale med Scheibel El og Sikring om, hvordan de arbejder med det gratis værktøj ESG-profilen. Det kan du glæde dig til at se mere til senere i udsendelsen. Men inden vi kaster os ud i det, så skal jeg jo byde velkommen til dig, Christina Krat. Du er jo bæredygtighedsansvarlig for virksomhedskunder i Danske Bank, og om nogen en, der ved, hvad virksomhederne skal være opmærksomme på, og ikke mindst, hvad er det for nogle krav, Danske Bank stiller. Inden vi går ind i det sidste, så vil jeg lige høre dig omkring, er ESG stadig noget, der betyder noget for danske virksomheder? Det vil jeg absolut mene, at det er. Og grunden til det er, at forskellige ESG-faktorer kan have påvirkning finansielt for virksomheder. For eksempel så kan det påvirke konkurrencekraft og omkostninger, både i positiv og negativ retning. Og hvis ikke nu, så på mellem eller længere sigt, hvor det er en god idé at gøre sig bevidst om, hvordan man skal handle allerede nu. Så det er, jeg vil mene, at det stadig er vigtigt for rigtig mange virksomheder at forholde sig til, hvordan det påvirker deres virksomhed. Og når man så går i gang med at forholde sig til det, så forholder man sig nok også lidt til, hvad banken kunne finde på at stille spørgsmål og krav. Kan du løfte lidt af sløret for, hvad er det egentlig, vi gerne vil vide fra virksomhederne? Ja. Jamen, der er jo lovkrav til bankerne, ikke kun til Danske Bank, men generelt til bankerne om, at vi skal integrere ESG-faktorer i vores risikostyring og i vores kreditgivning. Og det betyder, at vi har brug for at vide, hvordan vores kunder arbejder med det her, for vi har simpelthen brug for at kunne vurdere, hvor stor en risiko de udgør, når vi for eksempel skal give et lån. Men rigtig meget af det data, vi skal bruge i SMV-segmentet, jamen det kan vi trække fra eksterne kilder, og dermed kan vi vurdere vores risiko på porteføljeniveau. Det vil sige, at mange af vores virksomhedskunder i SMV-segmentet ikke kommer til at opleve, at vi kommer ud og stiller en masse spørgsmål om data, hvis ikke vi har brug for det. Men hvis du er en virksomhed i en sektor med høje såkaldte omstillingsrisici, jamen så er det klart, så kommer vi også til at interessere os mere for de risici. Kan du give nogle eksempler på, hvad det kunne være for sektorer og brancher, der har den her risiko? Ja, altså sådan noget som landbrug, ejendom og energisektoren er meget tydelige eksempler på industrier, hvor der er høje omstillingsrisiko eller risici, både fordi at de sektorer har høj påvirkning på for eksempel klima, men også fordi at de bliver påvirket af både klimaforandringer, CO2-skatter og andre lovkrav. Men måske et mere sådan nærliggende eksempel her kunne være en produktionsvirksomhed eller produktionsvirksomheder, som bør forholde sig til, hvad forskellige ESG-faktorer kan have betydning for udfordringer i deres forsyningskæder, for energipriser, fra forventninger fra kunder. Så der er mange forskellige ting at forholde sig til. Ja. Så det afhænger altså lidt af, hvilken branche man er i. Har du nogle gode tommelfingerregler et eller andet sted i forhold til, hvordan man får et overblik over den her risiko? Ja, jamen absolut en god tommelfingerregel, det er, at man skal søge at forstå, hvad der er relevant, vigtigt i ens branche og for ens virksomhed. Så ESG-risici og muligheder er ikke de samme på tværs af brancher. Der er stor forskel på, om du er en produktionsvirksomhed, eller om du er et konsulenthus for eksempel. Så det der med at gøre dig bevidst om, hvad er vigtigt for mig, og så lægge dine indsatser der, hvor det er vigtigt, og hvor det kan gøre en forskel for virksomheden. Netop det med at skabe et godt overblik skal vi til at kigge på nu. Vi har tidligere været ude og tale med virksomheden Scheibel El og Sikring, der arbejder med gratis værktøjet ESG-profilen. Se med her, hvor vi kigger lidt på, hvad de får ud af at bruge det.
Hvis ikke vi arbejdede med ESG, så ville vi sagt bagud i forhold til den udvikling, der er i samfundet. Det gør, at vi er i stand til at leve op til krav, som vores konkurrenter ikke har. Vi ønskede at tage den i brug, fordi vi føler, at den er konkurrencedygtig. Vi kigger på den i forhold til at vurdere, hvor er vi henne nu, og få et strategisk værktøj til at udvikle på, hvordan vi flytter os. Vi har haft flere udbud, rammeaftaler, hvor vi har valgt at byde ind på, og hvor der ligger stor vægt på, hvordan vi arbejder med at blive mere grønne. På den måde har vi fået adgang til at byde på de her rammeaftaler, hvilket vi ikke har haft tidligere. Vores medarbejdere har taget den til sig. Det er nemmere at arbejde med, det er nemmere at få dem til at have en struktureret retning, hvorpå vi kommer i mål. De områder, som vores kunder interesserer sig for, det er, hvordan er vores kørsel? Er vi på vej over i el? Går vi væk fra de fossile brændstoffer? Hvordan er det internt i virksomheden? Har vi energirigtig belysning? Kigger vi på vores leverandører i forhold til, om de lever op til ESG-krav? Når vi kigger ind i, hvordan vi kan gøre med indkøb, så kigger vi på, hvorledes vi kan købe både materialer, vi kan købe skruer, vi kan købe værktøj hos den samme leverandør. Så i stedet for, at vi har 3 forskellige varebiler, der kommer her i løbet af en nat for at aflevere tingene, vi skal bruge næste dag, jamen så er det kun én chauffør, der kommer med det hele, og ikke for 3 forskellige. Vi har indført flekstid, hvor at medarbejderne selv kan bestemme, hvornår de vil komme og gå. Ikke selvfølgelig helt i forhold til kunderne, men det gør, at vi oplever en meget lavere fravær. Vi forventer, at vi nemmere kan tiltrække nye medarbejdere, når der skulle være behov for det. De overraskelser, vi har fået i forbindelse med at arbejde med ESG-profilen, har helt klart været at en overraskelse over, hvor meget vi rent faktisk har tænkt på det, inden vi gik i gang. Spændende at høre om de her erfaringer. Hvad tænker du, når du ser den her video? Jamen jeg synes jo, det er et rigtig godt eksempel på en virksomhed, som netop formår at have forholdt sig til, hvad der kan være vigtigt for dem, og så bruger det til rent faktisk at skabe en konkurrencefordel, samtidig med, at de reducerer risici i deres forretning. Så det tror jeg, det er noget, som mange kan lade sig inspirere af. Nu kunne det jo være, at der sidder nogle virksomheder og kigger med og tænker, det kunne jeg jo godt bruge i forhold til måske lige at få en lille fordel, når man kommer til eksempelvis rammeaftaler, som de taler med om i videoen. Har du nogle gode råd til de virksomheder, der ikke rigtig er kommet i gang med ESG endnu? Ja, jamen absolut det her med at starte med at danne sig et overblik. Og hvis man ikke er super godt inde i, jamen hvad betyder ESG egentlig? Hvad ligger der i det? Jamen, så kan man jo starte med at gå ind i et værktøj som ESG-profilen for at få så det overblik. Og så dernæst fokusere på, hvor er det så, vi skal lægge vores indsatser. Så det her med, hvad er vigtigt for min virksomhed og min branche, er jo også noget, som værktøjet kan understøtte det her med at prioritere sine indsatser. Og så vil jeg klart sige, interessere sig for, hvad ens kunder forventer. Så gå ud og tal med dine største, vigtigste kunder og spørg, om de har nogle forventninger eller regner med at have det i fremtiden, så du kan nå at tilpasse dig, så du sikrer, at du stadig er en attraktiv leverandør til dem. Og sidst men ikke mindst, så kig på markedet. Hvad gør dine konkurrenter? Og overvej, vurder, om man er i risiko for at sakke bagud, eller kunne tage en favorabel position i markedet ved at arbejde med nogle af de her ting inden for ESG, som kan positionere en bedre fremadrettet. Tak for det, Christina, og tak for nogle gode råd. Nu kan vi ikke holde spændingen tilbage længere. Lad os kigge på, hvad ESG-profilen egentlig er for et værktøj, som er her. Det kan være svært at vide, hvordan man bedst arbejder med at gøre virksomheden mere bæredygtig. Med ESG-profilen får du et godt udgangspunkt til at arbejde strategisk på området. Du skaber din ESG-profil online ved at gennemgå 4 trin, og du bliver guidet hele vejen. Din profil kan gemmes, redigeres og downloades, så du altid har den og kan følge udviklingen. Få et overblik over, hvad I allerede gør i dag ved at besvare en række spørgsmål. Under hvert punkt kan du få mere information, hvis du er i tvivl.
Få samlet krav og forventninger fra myndigheder, kunder, medarbejdere og andre aktører på ét sted. Det kan være alt fra lovkrav om CO2 til forventninger om diversitet på arbejdspladsen. Udfør en væsentlighedsanalyse, der giver dig et overblik over, hvor det giver bedst mening for din virksomhed at sætte ind. Vurderingen sker på baggrund af de områder, hvor I skaber den største effekt på jeres forretning og verden omkring jer. Se, hvordan I performer inden for E, S og G, og få en oversigt over jeres væsentligste ESG-nøgletal. Det hele samles i en overskuelig rapport, som du kan downloade og bruge som et strategisk værktøj i arbejdet med den bæredygtige omstilling. Prøv den selv på esgprofilen.dk. Som I kan se, så er der mange muligheder med ESG-profilen, og hvis du gerne vil vide mere om værktøjet, så er du meget velkommen til at klikke ind på danskebank.dk/erhverv. Hvis du vil vide mere om, hvad Danske Bank kan gøre for din ESG-indsats, så må du selvfølgelig også meget gerne række ud til din rådgiver. Ellers så er der ikke meget mere at sige herfra end tusind tak, fordi du så med, og have en fortsat god